Rugbrød er ydt. Gennem de seneste 20 år er danskernes forbrug af rugbrød halveret. Det er især børn og unge, som fravælger de fiberrige skiver. De vil nemlig hellere have lysbrød med på madpakken. Rugbrød? Nej tak. Nye undersøgelser viser, at kun halvdelen af de 1-24-årige spiser rugbrød til frokost. De unge vil hellere have det her og dem her. Strib skole i Middelfart. Det er spisetid i 2. B. Hvad må madpakken består af i dag? Æble og sådan en Frakke Frederik rugbrød med nogle frugter og gulerødder. Jeg har en Nutella med agurk, popcorn og en kiks. Ikke meget rugbrød. Det mærker man hos brødproducenten Schulstad. Vi kan genkende til, at rugbrød som en traditionel dansk basisfødevare er under pres i Danmark. Når vi kigger på vores tal, det vil sige det rugbrød, der bliver solgt i den danske detailhandel, så taber vi omkring 1% i volumen om året. Danskerne styrer altså udenom rugbrødet. Klinisk diætist Mette Melin Husted ser problemer i udviklingen. Den udvikling er meget uheldig. Blandt andet fordi vores madkultur går tabt, men også hensyn til sundheden. Og det er jo sådan, at hvis man ikke... Sundhedsstyrelsen anbefaler jo, at man erstatter halvdelen af sit brød. Det skal være det grove. Så hvis man kun spiser hvidt brød, så går man glip af de gode kostfibre, jeg fortalte om. Men det ændrer ikke på børnenes madvaner. Hvad med rugbrød? Kan du lide det? Nej, Hvorfor? det smager lort til. Har du så en rugbrødsmad med? Nej, Hvorfor det? fordi det smager hammerdårligt. Fraværet af rugbrødet kan ifølge Mette Husted få konsekvenser i voksenlivet. Blandt andet kræft er der stor risiko for at få, hvis man kun spiser det hvide brød og ikke får kostfibrene, men også hjerte-karsygdom, diabetes og forstoppelse faktisk også. Det bliver ikke let at lave om på. Så hvad tror du, der skulle til for at få børnene til at spise mere rugbrød i dag? Ja, der skal mange ting til. Det er jo, hvis vi skal vende hele den udvikling, så skal der fokuseres på rigtig mange ting. Man kunne for eksempel gøre det, at man satte moms på de varer, man ikke skulle have sat mere moms på dem, og tog noget af momsen af på de gode varer. Rugbrødet har ikke mistet alle unge fans endnu. Men altså, jeg kan godt lide det stående, fordi det styrker min krop. Hvem siger det? Min far. Hos brødproducenten Schulstad arbejder man på at udvide rugbrødsgenren med nye alternativer, som skal appellere til det unge publikum.